Hej og velkommen til endnu en Kom Godt I Gang video fra nørderne her i Morfars. I dag skal vi kigge på den nye Hydro Jetboat. Vi starter med at åbne kassen. Så lader vi tæppe lidt her. Og så kan vi jo komme ned til selve båden hernede. Og der har vi den. Så. Den er relativt godt indkapslet hernede i. Der er en manual, den skal vi også lige kigge på. Og så har vi selve båden her. Sådan der. Så et stykke super flot båd. Den er i blå. Findes i tre forskellige farver. Blå, grøn og rød. Et stykke fjernbetjening, man selvfølgelig skal bruge. Et rigtig godt lithiumbatteri. Det er et lithiumpolymer, det her. En oplader. Og så ligger de også ofte sådan et eller andet lille stykke værktøj med hernede i. Jeg bruger tit ofte mit eget dog alligevel. Yes, det var sådan set det. Det, som ikke ligger nede i kassen, som du skal bruge for at komme ud og sejle med din båd, det er batterier til fjernbetjening, det er AA. Du skal bruge gode alkalinbatterier i din fjernbetjening. Der er heller ikke en USB-adapter eller USB-port som den her. Sådan. Den skal man også selv have. Det første, jeg vil råde til, at man gør, det er, at man lige starter med at få lavet sit batteri op. Så lad os lige prøve at se på, hvordan det fungerer. Sådan her. Så der finder jeg en USB-ladekabel med til båden og til at lade batteriet med. Når man sætter det i sin USB-port over, så vil den lyse konstant rød. Og når man sætter et batteri til, som vel at mærke ikke er fuldt opladt, og den skal gå i gang med at lade på det, så vil den skifte farve, og det kan vi lige prøve at se her. Det vil begynde at blinke grønt. Når at batteriet er opladt, så den her model lader her, den gør det, at den lyser konstant grøn. Det kan godt ændre sig en lille smule. Det er ikke altid helt samme model, der ligger nede i. Men det er sådan set, den her den virker. Så konstant grøn, fuld opladt, blink grøn, gang med at lade. Og når at den bare lyser rød, så er den klar til at lade. Lige en lynhurtig ops omkring USB-adapteren og den lader, der følger med hernede i. De her to, de skal altså passe sammen. Og det er sådan så, at USB-portet i dag ikke bare er USB-portet. Der er kommet nogle nye ting, som f.eks. Quick Charge osv., som kan have nogle andre specifikationer, end det en USB-port havde i, så lad os sige, gamle dage. Den her lader, der følger med i båden, som der er på, der kan man se, hvad hedder det, specifikationerne på sådan en lille panel heroppe. Og det, den siger, det skal være, det siger, at din USB, den skal have 5 volt. Så ikke noget med 9, og ikke noget med 12, og ikke noget med Quick Charger. Det kan den ikke finde ud af. Og den skal være på maks 2 ampere. Så igen, ikke noget højere end det. Det er relativt vigtigt, fordi så kan man så ødelægge både laderen og endnu værre batteriet. Lad os få sat nogle batterier i fjernbetjeningen. Fjernbetjeningen har en batterilue nede i bunden, og den sidder meget ofte med en lille skrue hernede. Den kan man lige skrue ud. Der er liv i den. Den kommer vi tilbage til senere, når vi har fået gang i båden. Så skal vi have kigget lidt på båden, og det kan være, at vi lige skal vende et par punkter på den, inden vi begynder at åbne og kigge ned i den. Det er som sagt en hydrojetbåd, og hvad betyder det her hydrojet? Jamen det betyder, at skruen, som skal drive båden frem, ligesom er indkapslet inde i båden herinde, og den suger vandet op og spytter det ud igennem sådan en dyse, der sidder om bagpå. Og så bruger den faktisk dysen til at ligesom styre båden med. Så i stedet for at have en propel, der er ude i det fri, så er det nu helt indeni her. Og en af fordelene ved det er, at der ikke er et ror, der stikker ned, for nu bruger den faktisk vandstrømmen her til at styre med, så den har ikke et ror. Og det, der tit kan ske med et ror, det er, at det kan gribe fat i blade og alle mulige andre ting, der ligger i de søer, man nu sejler i osv. Og det kommer man altså ud over med det her, så den er sådan meget glat hernede i bunden. Der er ikke noget, der kan hænge fast i den. En anden fordel det er, at skruer på fjernstyret racerbåde tit ofte er skarpe, og hvis man kommer til at give gas for eksempel, mens man står med båden i hånden, så kan man godt skære sig i fingrene simpelthen på pinden om. Og det kan man heller ikke med en hydrojetbåd. Der er nogle enkelte ulemper ved hydrojetbåde. En af dem det er, at de er ufatteligt dårlige til at barke, så det må man simpelthen leve med. De kan stort set ikke sejle baglæns, og det er fordi, at sådan fungerer hydrojetsystemet. Vandet skal komme den ene vej, vi spytter ud den anden vej, og når man prøver at gøre det modsat, så fungerer det bare ikke ret godt. Jeg synes, det er et godt kompromis, fordi jeg kan godt lide de fordele, der er ved det her system kontra de negative ting. Så det opvejer ligesom hinanden. Lad os se på, hvad der er nede i båden. Så vi åbner båden. Den har et låg ovenpå, og så er der sådan en drejeknap her, hvor man kommer. Og det var det første låg, og nede under det første låg, så sidder der faktisk et låg mere. Og igen, den sidder også med sådan nogle drejeknapper hernede.
og så kan man tage det af, og så sidder der en pakning, og den skal man lige sørge for at blive siddende på båden hernede. Jeg har en tendens til nogle gange at følge med op sammen, når man gør det hernede. Og så kan man sådan set se ned til båden hernede. Man kan se motoren nede i båden, den er det, der hedder vandkøler, det vil sige, den suger vand ind og kører det igennem sådan en spiral rundt om motoren for at holde temperaturen nede. Og så kan man se, at man har gjort lidt ud af at gøre tingene vandbeskyttet hernede. Det er jo sådan, at elektronik og vand egentlig ikke kan særlig godt kan lide hinanden. Ja, vand er nok egentlig ligeglad, men elektronik er i hvert fald ikke særlig glad for vand. Så man har forsøgt at gøre tingene sådan lidt vandbeskyttet hernede, og det gør man på mange punkter ved ligesom at forsegle det med sådan en slags silikonfugemasse for at beskytte ledninger osv. Generelt velbygget og godt sejlende båd. Batteriet er lidt færdig, så nu er det på tide at proppe det ned i båden. I båden er der et stik, som passer sammen med det røde stik her på batteriet. De her stik kan godt være lidt stramme. Der skete altså et eller andet der, den tændt. Kan være, at vi lige skal prøve at se, om vi kan slukke på knappen herovre. Sådan der, nu har jeg lige slukket båden. Den her båd har rent faktisk en tænd- og slukknap nede i båden. Det skal man lige være ops på, hvis man får trykket på den ved et uheld. Batteriet skal ned og sidde i den holder, der er hernede. Og hvad hedder det? Den er sådan lidt tricky at få ned i, fordi holderen er lidt stram. Så man skal ligesom have de her sådan tapper skubbet væk, og så skal det ned og sidde på en ordentlig måde hernede i. Og så skal man lige have ledningen væk, sådan så den ikke ligger og kommer i klemme. Men nu er batteriet sådan set monteret i båden. Så tror jeg, vi skal til at kigge på fjernbetjeningen, inden vi lukker båden og lige tester den. Til båden der medfølger der sådan en ganske almindelig pistolsender som den her. Og den fungerer på den måde, man har gas og her, og man har et rat, man kan dreje på siden, som man selvfølgelig er til at styre båden med. Og udover det, så har man ovenpå fjernbetjeningen, har man faktisk to knapper. Tre i virkeligheden, for der er også on- og off-knappen. Den nederste af drejeknapperne heroppe, det er en trimknap til at justere, sådan så båden kan komme til at sejle lige ud. Du ved, hvis den lige sejler lidt til en ene tid, så kan man trimme lidt modsat, og dermed få den til at sejle bedre lige ud. Så det hedder en trimknap til styretøjet. Og den øverste knap hernede, der er ligesom sådan en speedometerskala på, og det er speedswitchen, eller speedknappen. Og ved hjælp af den, der kan man skrue op og ned for, hvor hurtigt båden sejler. Og det er relativt fedt, at vi også begynder at se det i båden. Det betyder rent faktisk, at selv de helt yngste brugere kan bruge den her båd, for den kan komme til at sejle meget, meget langsomt i virkeligheden. Så tror jeg, det er på tide, at vi lige får liv i båden. Så det jeg gør, det er, at jeg tænder selvfølgelig min fjernbetjening. Så siger den bip og går i gang med at lede efter en modpart. Og det kan I høre. Så nu tænder jeg båden. Og den sagde blup. Og nu tror jeg egentlig, at vi har kontakt. I kan se her, at jeg kan dreje på rattet hernede. Og jeg kan give gas. Jeg kan godt høre, at den sejler ikke lige så hurtigt baglæns, som den gør forlæns. Se her. Og så kan man skrue ned for gassen. Lad os lige se, om vi kan høre forskel. Sådan der. Det er svært at høre, når den står heroppe på landjorden. Men når man er ude på vandet, så kan man så tydeligt se, at man har den skruet op eller skruet ned. Så er der forskel på, hvor hurtigt den sejler. Yes. Det er egentlig det. Båden har en funktion, så den kan vende sig selv, og det skal man gøre manuelt. Og måden, man gør det på, hvis det er, den er tiltet ude på vandet ude og ligger på hovedet, at det er, at man simpelthen bare gør sådan her. Nu vil jeg lige prøve at vise det. Og så får man den simpelthen til at gynge, glok, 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 og så vender den sig rundt til sidst. Og det fungerer ganske udmærket. Jeg har selv brugt det flere gange. Inden man smider båden i vandet, så synes jeg selvfølgelig, at man lige at man skal sætte de forskellige låg på. Så lad os lige prøve det. På med låget, så det sidder, og så gør man lige sådan der klik, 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 og den sidste låg heroppe på, sådan der, ah, den sidder lige klemme der, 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 bum, nu er du klar til at sejle. Ja, som I kan høre, så er båden og fjernbetjeningen, de begynder at bip. Og det er, fordi båden har det, der hedder en indbygget low battery warning. Og det vil sige, at den begynder at gøre opmærksom på, at nu er der ikke så meget strøm tilbage på batteriet. Tit og ofte, så er det meget konservativt sat. Det vil sige, at den begynder relativt hurtigt på at bippe, så man kan godt sejle et stykke tid bagefter igen. Men det skal man lige selv vurdere og ligesom gøre sig nogle erfaringer med. Men den gør i hvert fald opmærksom på, at nu er der ikke længere så meget strøm på batteriet, som der engang har været, når den bipper sådan her. Til sidst så vil jeg lige slutte af med nogle gode råd. Og lad os starte med, hvad man skal gøre, når man er færdig med at sejle. Så man er færdig med at sejle med sin båd, og man har taget den op i vandet. Og det, man vil opdage, det er, når man åbner båden hernede og tager de forskellige låg af, så vil man faktisk finde, at der, selvom der er alle de her låg og så videre på, rent faktisk vil være noget vand nede i båden hernede. Ja, det er faktisk rigtigt nok. Både er ikke 100% vandtætte. Der vil være noget vand, der skvulper rundt hernede i. Og det skal man selvfølgelig have ud.
Og derfor så anbefaler jeg, at man tømmer den og lige får det rystet og får vandet ud. Og samtidig med, at man prøver at tømme vand ud, så skal man også huske at tage sit batteri ud af båden. Fordi man skal jo nok lige hjem og lade det op. Det er sådan med lithiumbatterier, de kan ikke lide at ligge helt uden strøm på. Så man skal så lige sørge for, at der altid er strøm på sit batteri. Glemmer man batteriet i en båd, som er tændt eller på anden måde, at det kommer for langt ned i strøm, så går de altså i stykker, og så skal man have et nyt batteri. Og det er selvfølgelig ikke nogen skyld, det er bare super ærgerligt, men det er ligesom, man glemmer at vande sine blomster derhjemme, så dør de altså også. Sådan er det også med batterierne. Så når man har rystet det så meget vand ud af båden, som man overhovedet kan, så anbefaler jeg, og det gør producenten selvfølgelig også, at man lader være med at sætte låg på igen. For der sidder sådan en rigtig fin pakning hernede, så selvom det hele er fugtigt hernede i, og man sætter låg på, så bliver fugten inde i båden, og det er jo en dårlig idé, fordi der er jo stadig masser af metal og en motor hernede i. Og metal og motorer og fugt, det er generelt ikke en god kombination, så det skal have lov til at tørre, inden vi skal bruge båden igen næste gang. Så lad den ligge og tørre med det hele åbent, så at fugten kan komme ud af båden hernede. Man kan lige give rummet hernede, og det man kan se hernede, en hurtig byge med noget fugtfortrænger. Det kunne være VD40 eller noget af den stil, til lige at lægge en beskyttende hinde over, når man er færdig med at sejle og er i gang med at tørre den hernede. Og ellers i manualen, som er det allersidste punkt, vi kommer til at kigge på, så er der også nogle gode råd deri til, hvordan og hvorledes man skal håndtere båden. Men som sagt, lad den være åben, og husk at lade dine batterier op. Og til allersidst, inden vi kigger på manualen, bådene kan ikke tåle at sejle i saltvand. Det er et spørgsmål, jeg får meget ofte herinde, men saltvand ødelægger alt metallet. Sådan her. Det går lynhurtigt. Motoren dør, elektronikken dør, det hele går i stykker dernede i, når man bruger fjernstød både i saltvand, fordi ikke lavet af rustfrit stål. Tusind tak, fordi I gad at se med på den her video, og rigtig god fornøjelse med jeres båd derhjemme.